Hej venner. Filmer du? Det kan jeg ikke engang se. Finder ud af. Hej. Og velkommen til den her vlogmas video. Hvem spørger til mig? Jeg har sovet sygt længe i dag. Klokken den er 4. Okay, jeg har ikke sovet til nu, men jeg har ikke lige været helt på toppen de sidste par dage, så jeg er lidt smadret. Så jeg stod op ved en 1:30-tiden. Og har bare slappet af derhjemme og spist noget mad. Og nu vil jeg altså køre ud på lidt op, fordi min stand skal altså fyldes op. Så jeg har heldigvis solgt rigtig godt for tiden, det er virkelig dejligt. Så nu skal jeg altså ud og fylde op derude, sådan så der kan komme nye ting, og jeg kan sælge endnu mere. Så vi skal egentlig bare ud og fylde op på lidt op. Og så skal jeg selvfølgelig også kigge, jeg elsker at genbruge shoppe, så i dag skal vi det. Og så har jeg planlagt, at jeg skal bage julesmuk her senere, så lad os komme afsted. Nu har jeg filmet min stand op, og så vil jeg selvfølgelig bare tage et kig og se, om der er noget, jeg ikke kan undvære. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. To come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone. Far lige live hernede, så det har vi kan høre i baggrunden. Mig og Patrick har egentlig bare planlagt, at vi skal bage nogle julekager. Det bliver lidt nemt i dag. Jeg har købt sådan noget færdigt lavet dej, eller hvad man siger, så man bare lige skal forme ud og så videre. For jeg kan simpelthen ikke overskue alt det besværlige. Jeg vil bare gerne lave det hyggelige. Så vi tænker faktisk at gå live på TikTok imens, så det vil vi gøre nu, og så kan I sådan se lidt på jeres egen vinkel, men vi går altså live på TikTok, sådan så vi kan snakke lidt med jer, imens vi gør det. Og så skal vi egentlig bare have julekager. Lige nu er mig og Patrick live på TikTok. Kan I sige hej alle sammen? Alle sagde hej der. Er det ikke vildt? Alle sammen. Jeg har lige lavet kaffe, og nu skal vi egentlig til at lave småkager. Hvad arbejder han med? Jeg arbejder i security i lufthavnen. Har I kørekort? Ja, det har vi. Yeah. Hvor arbejder I? Lærke arbejder hjemme, eller arbejder i lufthavnen? Jeg arbejder på sociale medier. Jeg ved ikke, hvor mine briller er fra. Og det står selvfølgelig ikke på dem. Det står faktisk ingen steder. Men jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, fordi at jeg har spurgt lidt rundt, og jeg nægter at købe den nyeste iPhone. Så spurgte jeg Melissa, hvad hun ville anbefale, og hun synes, jeg skal købe en 14 Pro Max. Hvorfor skal du have en ny? Jeg har haft den her i mange år, og den virker ikke. Den virker overhovedet ikke, den er så irriterende. Så jeg kunne bare godt tænke mig en ny. Jeg har ikke nogen planer, nej. Så ringer jeg, når jeg er fri fra arbejde. Vi prøver at bage brune kager, men det går ikke særlig godt. Ej, man kan altså godt se det. Jeg synes, de er cute. De der søde. Jamen, jeg lavede så også kun tre af dem, fordi jeg troede, de ikke ville blive gode. Det er også mit juletræ. Kan man se det? Ej, det er sgu da cute. Det skulle jeg virkelig have lavet meget flere af. Jeg har en undulat, som hedder Peter.
Hvad handler den næste YouTube-video om? Er det bare en vlog? Ja, det er bare en vlog for i dag. Jeg har været ude at genbrugsshoppe og fyldt op på min stand i Little Up. Og så har jeg bare... Kommer der vlog for juleaften? Ja. Du er virkelig en boys-mormor, det klæder dig. Hvad betyder det? Hvor ligger din loppestand? Little Up hedder det. Det er ude ved Vestamager metrostation. Are you pregnant? Maybe. Hvem holder du jul med? Det er mig og min mor og min far og min søster, Patrick, farmor, farfar, onkel og min fætter. Vil du gerne have børn, inden du er 30? Jeg vil gerne have børn, inden jeg er 25 i hvert fald. Ja. Hvad laver du der? Laver du ballade? Det er det, jeg siger. Han sætter sig alle steder, hvor han kan se sin egen refleksion. Hvor gammel er du? Jeg er 23. Ej, kat! Ej, jeg er næsten glemt, hvordan hun ser ud. Er det Leila? Det tror jeg altså, det er. Er de ikke snart færdige i ovnen? Det vil jeg tro, men Patrick siger, han har styr på dem, så jeg regner med, han har styr på dem. Altså, hvem er det, I bliver med at sige stop til? Hvem siger dumme ting? Hvad laver han? Han lidt klatrer på mikroen. Må jeg se de glas, jeg nu må? Nå, jeg er ud med smørkærne, det var der også noget skridt. Det er dem her. Hvorfor har du taget så meget på? Ikke for at være ond. Det har jeg på grund af noget medicin, og jeg synes ikke, det er ondt. Jeg skal have de der smørkær ud nu. Jeg bliver da helt stresset af nu, så tørsk. Vil du gerne tabe dig? Nej, det har jeg ikke rigtig noget behov for. Det dufter rigtig voldsomt, det her. Hvad synes du om fyrværkeri? Jeg hader det. Altså, jeg hader det. Det er forfærdeligt. Jeg kan virkelig ikke lide det. Er Kevin nogensinde blevet væk i lejligheden? Ja. Og det er sådan, han er væk i 10 sekunder, men man når alligevel at få et hjerteanfald. Fordi nogle gange finder han nogle nye og lidt mystiske steder at sidde, hvor vi ikke kan finde ham. Hvad med det glas, du drikker fra nu? Hvor det er fra? Det er fra Zara Home. Jeg købte det i Berlin. Men jeg tror, de har det på hjemmesiden. Vi har jo ikke Zara Home her. Men han sidder bare og hygger sig. Skal jeg lige have den snak til dig? Ved I, hvor han er henne? Man er væk i 2 sekunder. Hvor blev han af? Her putte, jeg kom jo hen til snak. Se, skal. Vi skal smage en af hver, tænker jeg. Der er godt nok ikke særlig mange cookies. Kan du undvære sukker? Nej. Hej. Er det gode? Mm. Mm. Skal vi smage den her? Ej, den er sgu da okay. Mm. Det smager faktisk virkelig godt. Ja. Får I sammen? Ja. Det er typisk mor, hver gang hun ser os lave noget, så skal vi komme hen til hende med det. Hvis du henter dem, kan du få lidt. Hvorfor er det egentlig, du sætter dig på gulvet? Jeg går ned i nakken og kigger ned hele tiden. Åh, oh, den er kød af. Hvor er kød? Hvad er det den, der røg på gulvet, den er? Nej! Så du må ikke lige tage den. Driving home for Christmas.